Nu starter filmningen til skituren. Her ser vi en af entusiasterne stående og være virkelig klar. Her sidder endnu en entusiast og ser virkelig klar ud. Skal vi se om der er en til? Ja, det var der. Sørme. Herinde står også nogen. Der er i gang med at gøre sig klar til løjene. Og vi ser også lige det fantastiske fjernsynslokale her. Kommer der egentlig nogen ud af døren, som jeg kan fotografere? Kommer der en til ud af døren? En rigtig glad. Her har vi en, der virkelig glæder sig til at komme ud og løbe på ski i dag. Kommer hun ud. Går hun ind igen. Så kommer der lige en elektrobil forbi her. For nogle kurs, så er hun også kommet ud. Hvad fanden er I går nu? Hvad siger du? Her ser vi til Matterhøjen. Vi er på vej op mod Lavhersk. Der var jeg lige hen forbi Maria og Steffen. Og hvad jeg skal se. Jeg er tilbage. Tristan springer man over og bliver lidt kønge. Og jeg får lidt medtaget det her. Her kan man lige se lidt off-piste terræn. Der er ikke mega dernede. Så er vi oppe i Roshorn. Der var faktisk mange mennesker oppe i det dejlige vejr. Der var en etteløbende. Der var Jette. Og Anders. Og Jette. Og Kurt. Og det var Maria og Steffen. Filmer vi de Anders komme ned ad bakken. Og så stopper sekvensen. Lige her. Ja, hernede, ikke? Jo. Nede i Kummebanen. Hvad er det, jeg sagde? Ja, men jeg tror, det var dernede. Jeg er lige ved at falde. Ja, det er ærgerligt. Det er ærgerligt for film. Skal jeg se film de andre? Ja, film de andre også. Jeg kan ikke se, hvor Maria er. Jeg kan se Steffen. Hun kommer deroppe. Hun er oppe på toppen nu. Jeg bare vil vende ud til en forrædning, så det var desværre ved. Fordi man fik de gode så stærkt. Ja, nu tager vi også lidt Kurt med. Ja. Jeg tror desværre ikke, jeg fik så meget dig med, Line. Jeg kunne ikke lige se, hvor du var. Så er der også lige hjælp med. Ja, det bliver en lang video. Den har været 1,5 minut indtil videre. Det er lang tid. Så må vi lægge noget yoga-musik ind. Hvor dejligt herovre. Det går meget igen.
ser godt ud. Ej, jeg sad lige i skabet. Rundt her på horisonten. Hele vejen over til Matterhorn. Der fik jeg ikke nogen fejl. Der fik jeg noget. Kommer Kurt og Line og Marie. Yeah, then I stopped and put my glove on, pocket. Licens står der. Der er lige en helikopter. Så kommer Anders af sort patrolage. Han har fuld kontrol. Fortsætter han.